Kære Kim, kære Line, kære kobberbrudepar. Tillykke med jeres kobberbryllup. Stort tillykke med jeres kobberbryllup. Kæmpe stort tillykke. Tillykke med kobberbryllup. Kæmpe stort tillykke med jeres kobberbryllupsdag. Tillykke, Kim og Line. Kæmpe stort tillykke med jeres kobberbryllup. Tillykke med kobberbrylluppet. Stort tillykke med jeres kobberbryllup. Stort tillykke med kobberbrylluppet. Tillykke med kobberbrylluppet. Kæmpe stort tillykke med jeres kobberbryllup. Tillykke med kobberbrylluppsdagen. Ja. Hjertelig tillykke med jeres kobberbryllup. Tillykke med jeres kobberbryllup. Tillykke! I want to congratulate you. Kæmpe tillykke med kobberbrylluppet. Kæmpe stort tillykke med kobberbryllup. Hvor er det vildt. Hi Lena and Kim, happy anniversary. We're so happy for you guys. Kæmpe stort tillykke. Kæmpe stort tillykke med kobberbrylluppet. Stort tillykke. Hip hip! Hurra! Kære Kim, kære Line, kære kobberbrudepar. Kenzo og jeg vil sende jer en hilsen her fra Tolne Skov med ønske om, I får en helt fantastisk dag. I er savnet herhjemme, men jeg håber, I har det godt, og jeg glæder mig til, at vi ses igen til sommer. Hej hej! Hej! Hallo! Tillykke med kobberbryllup. Ja, du skal okay. Fra os, det er jo, vi husker jo virkelig et godt bryllup, er det ikke rigtigt? Jo, meget godt. Meget godt bryllup. Og I har holdt godt sammen siden, ikke? Jo, det har de gjort. Ja. Ikke? Og tillykke med det, det er jo fantastisk. Og vi savner jer. Ja, det gør vi jo, men det skal man jo vende sig til, når man kender jer. Så skal I jo helst være længst muligt væk. Jeg tænker, at næste stop, det er Sydamerika. Nej, det er månen eller Mars, at der skal jo laves noget Tesla eller andet der. Nå, nok om det. Kæmpe tillykke. Vi glæder os til at se jer igen, forhåbentlig snart. Ja, sommer. Sæby. Denne gang der kommer vi, er det ikke sådan? Jo. Det håber vi i hvert fald, hvis vi bliver inviteret. Vi ses, venner. Hej. Kære Kim og Line, kæmpe stort tillykke med jeres kobberbryllup. Jeg forstår det faktisk ikke helt lige. Jeg synes lige, vi har været til det dejligste bryllup. Jeg står lige præcis her af en årsag, og det gør jeg, fordi at hver morgen, når jeg møder ind på mit arbejde, så kigger jeg lige præcis, oh my god, så kigger jeg lige præcis herover. Og hvis I kan se det, det er måske lidt utydeligt, så er det faktisk lige præcis her, at jeres bryllup det blev holdt, og man kan ikke engang zoome ind. Men i hvert fald, så er det her nu Sundby-siden. Og det var her, vi var til jeres fantastiske bryllup, efter vi havde været i kirke. Jeg håber, at I har det rigtig, rigtig godt. Det er lang tid siden, vi har ses. Men jeg tænker på jer, hver gang jeg er her. Og hjemme i min stue, der er jeres lysestage også. Hvis I skal have den, så må I sige til. Men ellers så får I en kærlig tanke, hver gang, at jeg går forbi. Jeg skulle hilse fra pigerne og Jesper mange gange og ønske jer tillykke. Ha' det rigtig godt og nyd dagen. Den er jeres. Officeren og hippien. Tillykke! Kære Kim og Line, tillykke med kobberbrylluppet. 12,5 år. Det er alligevel også en chat. Hvem havde regnet med, at en flytning for en vestjysk pige til Aalborg skulle munde ud i et ægteskab med en piberygende Vendelbo i et par spids laksko. Men det gjorde det. Jeg husker stadig for en del år siden, hvor Kim han ringede en tidlig søndag morgen. Bedste Morten Korch-film med fuglen, der kvidrede i baggrunden, og han kom cyklen på en gammel damecykel ude fra en kolonihave. Det var første gang, vi hørte lidt om dig, Line. Anden gang, det var ikke helt Morten Korch, kan jeg godt røbe. Det var på saltlageret. Det var ligesom stedet tilbage i nullerne, kan man sige. Der kom du høvlende gennem baren på vinende knæ hen over gulvet. Så var vi ligesom i gang, og så var tempoet sat. Jeg tror ikke helt, I holder samme kadence, men I har da ikke siddet stille. Jeg husker blandt andet fra jeres bryllup, hvor I talte om nogle sten i noget vand og noget. Hvis vi bygger videre på metaforen, så for mig så betyder det et eller andet om et godt fundament i jeres forhold, men vandet stadigvæk løber, så der er udvikling og fremgang. Jeg synes, det er meget sigende den måde, I som par, men bestemt også sammen med jeres 3 piger indtager verden på. Det er imponerende og inspirerende at se.
Jeg håber, I har det godt, og I får jer en rigtig dejlig bryllupsdag, og endnu en gang tillykke med de første 12,5 år. Hej Lina Kim. Lige en hilsen fra det nordjyske. En søndag aften, hvor Danmark lige har vundet VM i håndbold for 4. gang i streg. Der har vi lige en tanke. Først og fremmest vil jeg sige hjertelig tillykke med jeres kobberbryllup. Jeg håber, I får en helt fantastisk dag og mindes den festlige aften, vi havde for snart 12,5 år siden. En vild fest på mange områder. Lina Kim, ud over festen, så har vi haft super mange fede tider sammen. Vi nyder jeres venskab, både os og 4, men selvfølgelig de 2 familier sammen. Mange gode minder, og vi håber, der kommer mange flere. Vi går med en lille drøm om, I flytter tættere på et tidspunkt, så det kan blive endnu tiere, men vi nyder, når vi ses. Hej Lina og Kim. Stort tillykke med jeres kobberbryllup. Vi har virkelig nydt jeres selskab, både med jer og med jeres børn. Især på vores tur til Thailand. Det var virkelig, virkelig fedt. Og også når vi har været i det gode hus. Ja, og tak fordi vi må låne det et par gange. Også få hende her med ind, selvom hun godt kan fælde lidt og gøre lidt beskidt. Så ja, kæmpe stort tillykke. Tillykke! Hej Lina og Kim. Tillykke med kobberbrylluppet. Så blev det jeres tur. Shit mand, det var en god bryllupsfest, I holdt for 12,5 år siden. Stort tillykke til jer. Ha' det godt. Hej Lina og Kim. Kæmpe stort tillykke med jeres kobberbryllup. Det skal fejres. Jeg håber, I nyder dagen max. En lille hilsen fra DK. I må nøjes med mig i dag, men jeg skulle hilse fra resten af hytten. Vi savner jer. Men vi nyder det, når vi ses. Og vi elsker at følge med i jeres hverdag og i alle jeres mange oplevelser. Og ikke mindst så har vi virkelig nyt de gange, vi har haft mulighed for at besøge jer. Det vil vi rigtig, rigtig gerne kende på et tidspunkt, men må vi se. Men indtil da, have en fantastisk dag. Nyd det. Nyd hinanden. Hils pigerne mange gange. Og vi ses. Tillykke med fødselsdagen, onkel Kim. Tillykke med fødselsdagen, onkel Kim. Tillykke med fødselsdagen, onkel Kim. Og tillykke med kobberbrylluppsdagen. Ja. Hey, hey. Du siger det nu. Hvad siger du, Agner? Tak, moster, for altid at køre en god tur i bilen. Og hvad var det andet? Tak, onkel, for altid at køre en tur i Norman med mig. Og vi siger alle sammen tak, fordi I altid gerne vil med på tur. Og fordi I inviterer os med på tur. Og fordi at vi må låne en god seng uden mareridt i. Og fordi at vi må varme jeres pøl op. Og fordi der altid er pandekager og fis og ballade. Og tak fordi I kan rumme os alle sammen på én gang. Også når vi er ægte glade. Vi vil bare gerne sige tak for... Eller tillykke med kobberbrylluppsdagen. Og vi håber, I får en rigtig dejlig dag, selvom vi ikke kan være der for at fejre. Vi ønsker, vi kunne. Men det kan vi ikke lige den her gang. Men vi håber, I får en dejlig dag alligevel, og at tøserne fejrer jer. Og så vil hvad du siger mere? Ikke en bil. Storbil. Ja. Så sig det. Nej, okay. Okay. Skal vi slutte af med at sige skål og tillykke så? Nej. Nej? Skulle vi ikke det? Ja. Skulle vi ikke sige skål? Vil du sige skål? Skål! Skål og tillykke! Her fandt vi fest, og her er hygge! Skål! Bye bye. My dear friends Lin and Kim, I would love to celebrate you in person, but of course you are all the way around the globe. So I'm so happy that your friends just decided to make this video, and I'm so grateful that they included me as well. So you two are an amazing, like very special souls, and I'm so happy that you found each other, because then our world just like luckily had these 3 perfect unicorns,
which is the main reason that I started to fall in love with pink again in life. So I want to congratulate you from the deep of my heart, because your family is an amazing example of caring, loving, and happiness, which is so great to witness. And I am so grateful to life that our paths just crossed, and I can call you as my bigger family. So congratulations, and hope to celebrate you in person soon in some point around the world. Love you guys so much. Stort tillykke med kobberbrylluppet. Og tusind tak for alle de skønne oplevelser, vi har haft sammen med jer. Vi glæder os til mange flere. Og vi håber, I får en mega god dag. Selvom I er langt væk, så skal vi nok tænke på jer. Vi elsker jer alle sammen. Vi elsker jer. Hej! Velkommen til partybussen! Tror du, det er for højt? Det skal være højt! Nu kører vi! Ej, hvor har vi glædet os! Ej, hvordan åbner man det her? Rigtig glas! Rigtig glas, endelig! Okay, I'm ready. Woo! Okay, vi skynder os. Okay. Hey, det ville jo selvfølgelig være noget federe, hvis I var her. Men når I ikke er her, så prøver vi stadig at holde gryden lidt i kog. Vi mangler også Nuni. Kæmpe stort tillykke med kobberbrylluppet. Stort tillykke. Vi savner jer. Champagne shot. Stort tillykke. Ja, kæmpe stort tillykke. Håber I får en super dag, og vi glæder os til at se jer igen. Nyd den. Kære Line og Kim, I ønskes et kæmpe stort tillykke med kobberbrylluppet. Vi husker tilbage på en varm og smuk sommerdag, fyldt med festklædte og farverige gæster. Og dans til den lyse morgen. Det har været en fornøjelse at følge jeres eventyrlige liv, og håber, I får mange flere år fyldt med kærlighed, latter og eventyr. Kæmpe stor hilsen til jeres 3 skønne piger, Ingeborg, Agnes og Selma. Vi savner jer og glæder os til, at vi en dag ses igen. Kærlig hilsen, Nova, Kenny og Lisa Laugage. Hip hip, hurra! Hej Line og Kim. Stort tillykke med jeres kobberbryllup. Desværre så kunne Claus ikke være med. Han er i Indien, men det kunne Otto. Så Otto siger også tillykke. Hej. Tillykke! Tillykke med de 12,5 år! Det er helt vanvittigt at have været gift i så lang tid, og det ved vi, fordi vi er der lige om lidt. Kæmpe stort tillykke! Håber I hygger jer nede i Australien, og vi glæder os til næste gang I kommer til Danmark. Tillykke! Hej hej! Hej hej! Hej kære, søde, elskede Line og Kim. Hjertelig tillykke med jeres kobberbryllup. Hvor ærgerligt vi ikke kan være over ved jer. Vi glæder os til, vi skal fejre, når I kommer hjem. Kan I have det godt? Hilsen fra os to. Tak. Hi Lena and Kim, happy anniversary. We're so happy for you guys and miss you very much. You guys are truly the cutest couple. I love seeing all the Facebook posts of everything that you're doing as a family, and we really, really hope that we can get our families together soon. Anyways, happy anniversary. Happy anniversary, guys. Miss you. Miss hanging out with you guys. You know, we see all your posts and everything in Australia. Very happy for you guys. Very proud of you guys. Hopefully we get to see you either in Australia, Canada, or in Denmark one day. But I wish you all the best, and God bless you guys, and say hi to your beautiful girls for us, and cheers. Lots of love. Kære Kim og Line, kæmpe stort tillykke med kobberbryllup. Var det vildt, at det er 12,5 år siden, at vi havde fest nede ved vandet. Det var en fantastisk dag, som jeg husker den. Stadigvæk vildt, det er så lang tid siden. Det føles både som om det var i går og alt for lang tid siden.
Jeg håber virkelig, I har det godt. Jeg ved, det er rigtig lang tid siden, men jeg kan jo følge lidt med på Facebook, så tak for at lægge alle de fantastiske billeder ud. Det ser helt vildt lækkert ud, alt det, I oplever. Det er kæmpe beundringsværdigt, alt det, I har gang i, så det er virkelig fantastisk. Lille update herfra. Jeg er blevet mor siden. Vi har set hinanden sidst, selvfølgelig. Lille Leonore, der bliver 2 år til maj. Væltet op og ned på alt, og helt fantastisk. Altså, det er virkelig det bedste, jeg har gjort, så vi hygger os bare og har det rigtig godt. Men det er lidt sjovt, når man selv får et barn, at man begynder at tænke på sin egen barndom, og hvad der har været godt, og hvad man har sat pris på. Og der er virkelig, altså som i seriøst, virkelig mange gode minder. Ude fra Kvistholtvej på gården, hvor man bare kunne få lov til at opføre sig lige præcis, som man ville. Og være den, man var. Der var ikke nogen, der hverken var for gode eller for dårlige. Det var virkelig bare en fornøjelse. Ja, og selvom det er lang tid siden, så tænker jeg virkelig ofte tilbage på det. Og masser af latter. Kan vi stadigvæk høre din far grine. Der altid sætter et smil på læben, når det er sådan. Så ja, alt er godt herfra. Men selv jeg overvejer nu, om vi skal rykke lidt ud fra København. Ikke hele vejen tilbage til Agersted dog. Det kommer nok ikke til at ske. Men lidt længere uden for København, lidt længere ud på landet. Så nu må vi se, hvad 2025 bringer. 25 starter i hvert fald med at fejre jeres kærlighed. Kæmpe stort tillykke igen. Var det bare vildt og vildt fantastisk. Jeg håber virkelig, at alt er godt, og jeres 3 piger har det godt. De ser ud til at trives helt vildt. Altså, hvor er de bare søde. Og har lidt af jer begge to, alle 3. Altså, det er virkelig fedt at se. Ja, jeg håber bare, I har det godt. Og måske næste gang I er i Nordjylland, Sæby, at det kunne lade sig gøre, at vi kan se hinanden alle sammen. Jeg ved, det er travlt, når man kommer hjem, men måske det kan. Men kæmpe tillykke herfra. Jeg håber, I får en dejlig fejring, og I alle sammen har det godt, og hils pigerne rigtig mange gange. Hej! Kæmpe stort tillykke med jeres kobberbryllup. Jeg håber, I har en rigtig dejlig dag. Vi er sikre på, at I fejrer hinanden så fint og godt med jeres søde piger, og så glæder vi os mega meget til at fejre jer, når vi ses til sommer. Ha' det godt! Hej! Prost! Hello down under! Kære Line, kære Kim, kæmpe stort tillykke med jeres kobberbryllupsdag. Jeg husker, Kim, du har udtalt dig, at dit liv skulle være en stor rejse, og hvilken rejse I har været på. Det er en kæmpe ære for mig at have fået lov til at følge jer. Jeg håber, at I kan få lov til det i mange år endnu. Ha' en helt fantastisk dag. Prost! Hip hip! Hurra! Stort tillykke med jeres kobberbryllup, Lina og Kim. Vi vil rigtig gerne være med til at fejre jer i dag. Men bare vent til I kommer hjem til sommer, så laver vi en brav af en fest. Hej. Hej. Rigtig god dag. Kære Lina og Kim, verdens bedste roomie nummer 1. Her på Vordingborg, kæmpe tillykke med kobberbrylluppet. Vi savner jer. Verdens bedste roomie. Hej Line og Kim. Vi vil bare sige tillykke med jeres kobberbryllup her fra Valby af, og vi håber, I har det godt. Tillykke. Vi håber, vi ses til sommer. Det kunne være hyggeligt. Ha' en god dag. Lydes. Hej hej. Hej.